Hey, du der med den smarte tøjstil. Er du klar over, at jeres corner begynder lige netop nu her på Radio ASMR? Så træder du blot lidt nærmere til dine højtalere. Lad os prøve en gang mere, sagde Robin Schultz, featuring Alida her på nummer One More Time. Så trykker vi atter speederen i bund og kører direkte ind i 56 magiske minutter her i Jens Corner. Mit navn er Jens Bertelsen. Det her det er jo programmet, hvor jeg besøger sanger og skuespillere eller andre kendtiser eller upcoming artister. Og i dag, ja, der har jeg både besøg af en sanger og producer, kan man roligt sige. Og det er Bojan Rosicevic, så velkommen til dig. Ja, tusind tak. Tusind tak. Og du er jo en mand, som virkelig har med mange artister at gøre, og selv udgiver musik. Har dit mål altid været at være, eller blive producer og sanger? Faktisk ikke fra starten. Nej. Jeg begyndte først at spille keyboard, efter jeg blev opereret der med mit øje der. Ja. Nå, du har noget problem med det øje. Jo, jo. Hvad er det, der er problem med det øje? Jamen, jeg var blind faktisk i 5-6 år faktisk, okay. Da jeg var lille, og så blev jeg opereret, ja. Så blev jeg spurgt, hvad vil du have som gave, ja, efter din operation? Så tænkte jeg, med sammen på en keyboard, ja. Så startede jeg der lidt, øver mig hver dag, så begyndte jeg at spille efterhånden forskellige arrangementer som bryllup, fødselsdag, ja, og så videre. Men jeg begyndte at være producer først, da jeg kom til Danmark her i 2002. Okay. Så omkring 2008-2009, ja, er det gået op for mig, at jeg skal være producer i hvert fald. Ja. Så du elsker at sidde bag de her knapper og producere musik for, ja, andre kunstnere? Jo, meget. Ja. Jeg sidder hver dag der. Men du har jo alligevel også udgivet sange selv. Jo. Du har faktisk udgivet 3 sange. Jo, faktisk det har jeg. Ja, er det fordi, du kan ikke helt dybt, at du skal også lige bespille lidt radio? jo, men det er sjov historie bagved, det er fordi, da jeg mødte min nuværende forlov, ja, hun har faktisk motiveret mig til at synge selv. Okay. Fordi jeg var altid lidt genert i forhold til mit sprog på dansk, ja, om man kan forstå det, jeg siger, når jeg synger, eller ej. Ja, ja. Og så da jeg mødte hende, hun sagde, kom, skat, det kan du godt, når alle andre har gæt, så kan du sætte med os. Så tænkte jeg, okay, lad mig prøve. Så prøver jeg med den første, ja, anden, og nu er vi til den tredje, og på vej til mere i hvert fald. Så det er hendes fortjeneste. Ja, jamen det er da dejligt. Det er da dejligt, at hun kan inspirere dig til at, ligesom at gå i gang med noget musik. Jo, meget i hvert fald. Det er i hvert fald, jeg vil altid blive ved med at sige, hvis jeg ikke har mødt hende, så vil jeg ikke synge selv. Nej, og hun er også sangerinde. Hun har i hvert fald udgivet en enkelt single også. Jo, endnu. Så jeg har jo samme hobby lidt, kan man jo sige. Jo, eller okay, hobby, men jeg nu kan tage ting hende lidt i gang imellem. Ja. men det kører, jo. Vi har samme hobby. Ja, jo. Men det er da fedt. Det er da fedt i et forhold, at man også har noget fælles der. Det er jo det, det bedste. Ja, jamen helt sikkert. Vi skal jo snart lytte til den her single, Ikke Fuck Med Mig. Og det er jo faktisk, hvor din forlovede Majbritt er med på også. Hvordan kom den her sang sådan lidt i hus? Jamen, vi tænkte sådan faktisk, hvor så spurgte hende, hvordan skal min tredje sang lyde? Hvad emne skal vi tage? Ja. Så gik vi lidt frem og tilbage i Spotify, YouTube, hører hvad andre har lavet. Og for det meste handler alle sang om kærlighed. Hun var mig utro, hun forlade mig dit og dat. Så tænker hun, okay, så lad os lave det. Du synger i vers 1, at du er glad, fordi du har mistet mig, ja, men jeg siger i vers, at det er din skyld, du har mistet mig. Du har ikke givet mig opmærksomhed, og sådan noget, og så videre. Så tænkte jeg, okay, show i det, lad os prøve. Ja. Så var det, så sætte den i kassen. Okay. Ja, men det er jo også sådan, at sangen kan jo også godt forstås på lidt forskellige måder, også nogle gange, når man lytter til den som lytter. Jo. Så det, der måske har været jeres budskab i den, det er jo heller ikke altid sådan, at folk de forstår det 100%. Det kan også være en lille twist på. Jo, enig. Ja. Men nu skal vi i hvert fald lytte til den. Sådan en som dig har ikke fortjent mig, så smut din vej, for du har allerede fået en anden. Her er det Bojan Rosicevic featuring Majbritt med nummeret Ikke Fuck Med Mig. Du har allerede fundet en ny, så du har ikke fortalt mig, sagde Bojan Rosicevic featuring Majbritt her på nummeret Ikke Fuck Med Mig.
Jeg glæder mig til, at du kommer hjem til mig, for så vil jeg kigge dig i øjnene og fortælle dig, hvor jeg elsker dig. Her er det Paul Lack med nummer Need You Tonight. Jeg tænker på dig hele tiden, og ikke nok med det, så venter jeg på dig og glæder mig til, at vi skal kigge hinanden dybt i øjnene, sagde Paul Lack her på nummer Need You Tonight. Og jeg har jo sangeren og produceren Bojan Rositovic her i studiet af Jegs Corner her på Radio Sinden her. Og Bojan, du har jo har du overhovedet optrådt med dine sange? Nu har du kun udgivet de her tre stykker jo, selv i eget navn. Som sanger har jeg aldrig optrådt, men som musiker har jeg optrådt mange gange. Jamen det er så ganske sådan en kopisange fra andre. Jo, sanger, faktisk, faktisk covernummer. Ja, covernummer, ja. Okay, men har du det har du gjort rigtig meget i, eller hvad? Jeg har spillet orientalisk musik faktisk i næsten 15 år, 20 år. Og så har jeg spillet i forskellige arrangementer, som jeg sagde før her. Så det hvad er det for nogle typiske arrangementer, du har spillet? Jamen, for det meste var det altid bryllup. Ja. Bryllup, så hvor det starter klokken 6 om aftenen til klokken, til næste dag om morgenen, 4-5 okay. stykker. Ja, ja. Og så der har jeg optrådt rigtig mange gange, som keyboardspiller, med hele band og så videre. Ja. Men som artist, som sanger, nej, det har jeg ikke, men jeg ser frem til det i fremtiden, ja. Forhåbentlig. Ja, altså der, du har jo som sagt udgivet tre sange, og der skal man nok have måske udgivet lidt flere sange, hvis man skal til at begynde at optræde. Det er det. Så man har ligesom en halv times program eller sådan lidt eller andet, ikke? Jo. Ja, ja. Hvad med Radio TV? Har du sådan været på besøg? Nu er du jo på besøg her i Jegs Corner her på Radio SNR, men har du været andre steder? Jeg har aldrig været på TV, men jeg blev spillet mange gange. I forskellige radiostationer, Bolle, P3, Norge og så videre og så videre. Men som artist blev jeg aldrig interviewet før. Det her er det første gang. Premiere. Ja. Okay, jamen altså alle startede også i egen sporene. Det var det, det var det, det var det. Jeg har været mange forbi i sin tid jo. Men det er da ret sejt, at du bliver spillet både i udlandet og så også, ja man kan sige på P3. Altså P3, så har man jo nået toppen, kan man sige, ikke? Ja, jo, jeg blev spillet ved P3 nu, og så blev jeg spillet ved Radio Din Gata der i Sverige, så det er, ja. det er fint nok, som producer i hvert fald. Ja, altså, det er du ikke lidt stolt så? Jo, da, mega selvfølgelig. Ja. Har du så været heldig, at du nogle gange lige har zappet ind på radiostationen, og så lige tilfældigvis hørt din sang? Faktisk jo, 2-3 gange her ved Radio SNR. Okay, jo, hvor jeg går ud og børster tænder, eller det jeg skal, og så lytter jeg musik ved SNR, så lige pludselig kommer min sang og siger, shit, nice. Det er jo dejlig følelse, og man bliver jo stolt. Det er derfor, man arbejder jo. Ja, det er det. Jamen altså, der kan man jo også lige sige, at Radio SNR sender jo heller ingen reklamer, så derfor så er det jo masser af guf direkte. Vi har de her irriterende reklameblokke, der hele tiden skal afbryde jo. Så det er jo en fordel ved at lytte til Radio SNR. Mega. Men altså, som sagt, du er også producer, ikke? Og så du har dit eget studie. Har du den derhjemme, eller hvad? Ja, jo, jeg har den derhjemme. Ja. Og så den er 16-17 kvadratmeter. Og så kører det i hvert fald. Altså, jeg har set nogle videoer, at det ser ret godt ud, ret professionelt ud, når man sådan lige ser de her videoer fra dit studie. Jo, tak. Hvad, altså, har det taget lang tid at bygge den op, eller har det bare sådan noget, du hurtigt har gjort? Ja, det gik 7-9 år i hvert fald. Ja. Alt det der gear der, det var ikke billigt i hvert fald. Nej, hvad er det så, det studie som dit der? Jo, det gik et stykke til i hvert fald også. Hjælpe min dame og så videre og så videre. Vi har gjort det samme. Så ja. Det koster i hvert fald. Så hun kan også få lidt af æren for det flotte studie? Lidt. Jeg vil sige lidt mere end lidt. Nå, okay. Hun har designet mine stikker, som jeg har på væg og sådan noget. Og så. Så det hun er der, og det der det pæne øje der, hvor designer det hele, hvor de skal stå hen og så videre og så videre. Jamen det vil jeg sige, at hun er jo en super designer inden for studier og sådan. Jo, det kan du tro. Ja, jo. Ja. Jamen altså, har der været noget, I har været uenige om, så undervejs i så studie? Fordi altså, det kan godt være, at du har en plan for, hvordan det skal være, og så har mig en anden plan. For at være ærlig, jeg kan ikke huske, om vi blev enige i studiet med hensyn til design. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Ej, men altså, man kan også vende rundt og sige, du går jo trygt overladet til hende, fordi hun har styr på det, der skal se ud i hvert fald. Jeg stoler på hendes
talent uden problemer. Jeg giver hende nøgler her, skal jeg lave, hvad du vil. Så kan hun det. Jeg ved, det bliver godt i hvert fald. Ja, det er der ingen tvivl om. I hvert fald det, jeg har set, det er super, super flot. Tak. Ja. Jeg vil ønske, at musikken aldrig ville stoppe og var endeløs. En tur ind i musikkens univers er helt fantastisk. Her er det Dimitri Glasgow med nummeret Endless. Det hele er endeløs, og jeg svæver derudad i en musikalsk verden, som er helt fantastisk, sagde Dimitri Glasgow her på nummeret Endless. Jeg er en engel og viser dig lyset, så løft dine hænder op mod himlen, for det er dit hjem. Her er det Ashley Wallbridge featuring Bodin med nummeret This Is Home. Jeg er ingen, der viser dig vejen til lyset, så løft dine arme mod himlen, for det er dit hjem, sagde Ashley Wallbridge featuring Bodin her på This Is Home. Det første du gør, når du vågner, er at tjekke din profil på de forskellige medier. Du lever under for dig. Her er det Bojan Rositovic and Is My Love med nummeret Selfie. Du tager selfie af dig selv hele tiden, for din profil på de forskellige medier kommer i første række, sagde Bojan Rositovic and Is My Love her på Selfie. Og jeg har jo Bojan Rositovic her i Ejnskoven her på Radio SNR. Og han er jo producer og selvfølgelig også sanger af de tre sange. Men producer, det er du jo, og man kan sige, du har jo rigtig mange kunstnere forbi dig hele tiden. Og hvem er det, du arbejder sammen med, Bojan? Jeg arbejder faktisk med rigtig mange. Jeg arbejder både fra Norge, Sverige og Danmark. I Danmark, det er sådan nogle nye upcoming artister, ligesom du har her som gæst, Tommy. Ja. Og så har jeg sådan nogle, de er ikke kendt endnu, men de er på vej til at være kendt. Ja, ja. Ligesom du havde også sidste uge, havde du Kasper Bull her. Ja. Ham har jeg også produceret for 2-3 numre. Ja, så, og vi får jo besøg af rigtig mange fra dig her i fremtiden, kan man roligt sige. Ja, ja. Nice. Ja. Så det er jo godt, at vi lige kan give den hjælpende hånd til at spille i radioen og komme lidt ud, så folk de kan lære den at kende jo. I hvert fald tusind tak til Radio SNR, i hvert fald vi støtter. Ja, jamen det er jo bare så let, det er jo dejligt. Men hvis du sådan skal, kan du nævne nogle flere, som, er der nogen, som er blevet til rigtig meget af dem, du har arbejdet sammen med? Altså, blev de sådan noget store, eller? Jamen, nogle af dem er lidt kendt i Danmark. Det er to søskende, som hedder Susan og Malika Drivishi. Ja. Så blandt andet også lidt Kasper Bol, og så en, det hedder Noah Noor. Ja, Noah Noor, ja. Ja. Så de tre der, vil jeg sige, de er lidt kendt her. Ja, okay. Og så blandt andet DFA også, det dem skal jeg ikke lade. Shout out til ham. Ja. DFA, han er også faktisk meget kendt her i DK som rapper. Okay. Hvad så i udlandet? Altså er der nogen, som ikke er kendt her, men du så ligesom har hjulpet i udlandet, som faktisk blev kendt? Det er en her fra Kristiansand faktisk i Norge. Han kalder sig for Rasmar. Han er kendt der, hvor han kommer fra. Okay. Han er altid næsten, når han udgiver noget, han er altid... han går viral, eller okay. Ny musik fra det på Spotify og så videre. Han er kendt. Okay, fedt. Jamen det må da også være fedt for en producer som dig, at så se, at der er nogen, der virkelig accelererer det ud af. Jo, det er dejligt altid at se det der energi, når du er i studiet, du vil. Ja. Og bare til at skabe noget, hvor du siger, okay, ham skal du hjælpe, fordi han brænder rigtigt for det her. Ja, ja. Så det, jeg synes, det er nice, når du starter fra ingenting, og så slutter på noget, som er virkelig, virkelig nice, og så er du, så skal du kunne være stolt over dig selv. Ja, jamen det er også rigtig godt. Men nu er det måske på et tidspunkt, hvor du ikke har været så stolt af dig selv, fordi nu skal vi jo til at snakke lidt om dit pinlige øjeblik i dit liv. Det er jo sådan en ting, jeg altid spørger mine gæster om, okay. For det meste i hvert fald. Okay. Så Bojan, hvad har været dit pinligste øjeblik i dit liv? Nej. Okay, jamen det var igen, jeg var på vej med min dame til Esbjerg. Vi skulle der lidt på lidt kærestetur på hotel. Ja. Og hvad sker så? Jeg spiser en hotdog, inden jeg skulle køre derovre. Og sker lige pludselig på toilet. Ja. Og så tænkte jeg, nej. Og det er ingen toiletter på vej. Ej. Så tænkte jeg, hvad skal jeg gøre? Så sidder jeg der og slider der. Og så siger min dame, skat, hvad er der? Så siger skat, jeg skal på toilet. Nu skal jeg på tis. Jeg siger, nej, skal jeg ikke. Nå, skal du stå? Så siger jo. Nå, ser du sådan for dig, hvad har jeg gået? Og så tænkte jeg, nej, please, hold munden. Please, lad være snart. Ej, det var så pinligt. Og jeg tænkte på, jeg kan ikke holde det længere, hvis jeg ikke
finder toilet i næsten 2 minutter her, så skiller jeg på, at jeg er lige ej, det var så pindeligt, jeg kunne ikke. Ej, jeg håber ikke, jeg oplever det igen. Nej. Men ved du hvad, det tror jeg, at alle kan komme ud for det der. Nej, det er selvfølgelig ikke særlig fedt. Men jeg, du skal, ej, når du oplever det der, du tænker, nej. Men det er også det der med, altså, når man skal tisse, det kan man godt sådan holde tilbage rigtig lang tid. Men hvis man sådan skal lave det helt store der, så er det altså, så nogle gange, så skal man altså bare ret hurtigt, er det ikke? Jo, det der med, når man skal tisse, det er jeg ligeglad med, jeg kan tisse midt i byen, jeg er ligeglad. Men det andet der, nej, det kan jeg ikke. Ja, men også bare det der, når man skal tisse, det kan man holde i lang tid. Jo, det kan man i hvert fald. Men når man så skal altså, virkelig lave stort der, så det kan man ikke altid holde så lang tid. Nej, og specielt når du har en ved siden af dig, som driller dig. Og provokere dig, prøv at tænke, nu tager han skat, prøv at tænke, så siger, nej, hold nu mod, jeg gælder ikke. Ja. Jamen altså, så fik vi jo i hvert fald dit pinligste øjeblik i dit liv, og det kan man jo vende rundt og sige, det har været lidt noget lort, hva'? Ja, det var det var i hvert fald i stor omgang. Ja, det må man sige. Men nu skal vi også lige høre lidt om dine styrker og dine svagheder som person. Hvad er det, Brian? Som sådan, min styrke er jo primært, det kan jeg sige, det er studie der. Ja. Du kan komme med noget, og så med ingenting ind i studiet, og så går du ud med en hit-agtig. Ja. Men min svaghed, det er, min handicap gør mange ting. Ja, det med øjet, ikke? Ja. Det er jo mange ting. Selvfølgelig kan man klare det, men det tager lidt længere tid, du ved. Mm. Hvor i studiet er jeg på hjembane, og så ja, der kører det alt hurtigt. Det er det eneste. Okay. Ja. Jamen, super godt. Er du klar til at flyve derudaf, for nu begynder nedstillingen til en tur op over skyerne? 3, 2, 1, så letter vi her sammen med DJ Val her på M-Nation. En tur op over skyerne er helt fantastisk. Det er som at se en ny verden, og nu kan vi godt til lande igen, sagde DJ Val her på nummer M-Nation. Du er den eneste, jeg har elsket, men det er for sent nu. Det bliver aldrig det samme igen. Her til Platoon and July med nummeret Over. Du vandt mit hjerte, men det er for sent nu. Det bliver aldrig det samme igen, sagde Platoon and July her på nummeret Over. Og ja, du har jo tunet ind på Radio SNR, og det her det er jo Jens Corner og Bojan, som er producer og sanger. Ja, ham har vi jo i studiet. Og nu er vi så nået til de der skarpe spørgsmål, hvis man kan sige det på den måde, altså hvor man sådan skal svare det ene eller det andet. Og så finder vi jo sådan lidt om, ud af, hvad er det for en person, vi har med at gøre her. Okay. For eksempel, Brian, pizza eller burger? Pizza. Pizza, okay. Eller begge dele. Eller måske sådan. Ej, du skal vælge en af dem jo. Pizza. Det er jo ligesom det, der er formålet med det. Så er det pizza. Så du kan lide pizza lige lidt mere end burger? Yes. Okay. Hvor tit spiser du pizza? Hvis det går efter mig, det kan godt være sådan 2-3 gange om ugen i hvert fald. 2-3 gange i ugen? Yep. Okay. Jamen altså, har du en fast mand, som, altså, hvor du altid går hen og synes, de der pizza er det bedste? Eller er det sådan lidt all around, du køber det, pizza? Det er faktisk all around. Okay. Jeg har ikke noget specielt. Nej. Hvad lægger du meget vægt på ved en pizza? Er det bunden, eller er det fyldt? Eller? Det må ikke være tyk bund. Nej. Det må være tynd, ja. Og så chili på, hvidløg, ja. Og så flyver det. Det er jo faktisk også, altså, det er jo rigtig godt med det der hvidløg og chili, fordi det, folk de lever lidt længere af det. Er det ikke sådan? Altså det er godt for helbredet. Jo. Måske pizza er usund, men lige det der med, at man får det der hvidløg, og så især hvidløg måske, yes. Og så også chili på det. Når man får det på, så gør det et eller andet, at det faktisk er rigtig sundt. Jo. I hvert fald. Nu kommer det næste spørgsmål her. By eller landet? Jeg vil sige by. Du er et bymenneske? Yes. Okay, hvad er det, der fascinerer dig så meget ved at bo i en by? Fordi jeg kan ikke lide ro. Alt for meget ro, det går ikke. Du kan ikke lide ro? Nej. I gang imellem, jo, men i længden bliver det kedeligt. Okay. Og det er vel også det der med, at alting er tæt på? Du skal ikke køre langt efter, hvis du lige skal på McDonald's eller et eller andet, så kan du bare lige hurtigt smutte afsted. Men hvis du nu bor ude på land, så skulle du køre 20 km efter. Lige præcis. Jeg skal lige have en milkskæt, ja, så skal du køre 15 km. Ja. Men det er jo så også noget dyrere at bo i en by, kan man så sige. Det er det. Og det er jo også noget med, at de mennesker, der bor i en by, de lever jo altså også lidt kortere tid, end dem, der bor på landet. Fordi de er jo mere udsat for stress og selvfølgelig os fra byen af.
Jo, det er rigtigt, det er rigtigt. Ja, så det tæller lidt, at man lever lidt kortere tid, har jeg i hvert fald hørt. Nå, men så kommer der jo et rigtig svært spørgsmål til dig nu, og der skal du jo overveje rigtig meget, at du svarer. Der er næsten det lige før, der nok er kun et svar, men altså, jeg skal ikke blande mig i det her, fordi den er virkelig, virkelig hård, ikke? Okay. Men hvis nu jeg siger musik eller Maj-Brit, hvad siger du så? Det tænkes kun det der. Jeg skal lidt passe på, hvor jeg svarer, for du står her og sælger mig. Men jeg er jo selvfølgelig, det er jo uden tvivl, det er jo mig, det er jo. Ja. Så fik du ikke tæsk i dag. Ellers, jeg må ikke komme hjem i aften. Nej. Altså, jeg synes lige, jeg skulle lige bringe dig ud på dybt vand der, for jeg ved, du elsker musik rigtig meget, men du elsker selvfølgelig også din forlovede Maj-Brit, som også er sammen. Maj-Brit er jo min musik, det er okay. Ja, hun er musikken også, og hun redigerer også, eller hvad hedder det, designer det studie og det hele. Så det er jo ikke så dårligt, kan man så sige. Nå, jamen, så skal vi jo så have noget, der er sådan lidt frækkere, kan man sige. Og det her, det skal jo så forstås på den måde, det er jo op i dit hoved, hvad du vil. Okay. Og ikke en fælles beslutning, hvis man kan så sige det på den måde. Okay. Så det er ikke noget, der decideret afslører jeres sexliv på den måde, men op i dit hoved, hvordan du helst vil have det. Og så kommer spørgsmålet, sex hver dag eller en gang i ugen? Det er jo klart. Hver dag. 10 gange om ugen. Så må vi jo håbe, at mig var der med på den. Jo. Du ved, en gang om ugen, det er til pensionister. Det går ikke. Jamen, altså, det er jo forskelligt, det gør, fordi folk har jo forskellige lyster, og man kan få nogen at sige, at det er meget forskelligt, for der er også nogen, der siger, at en gang i måneden, det er også fint. Det kunne jeg sagt mig. Nej, det går ikke. Nej, men altså, det er meget forskelligt, hvordan folk de har med det der. Jo. Ikke også? Jeg tror, det har noget med, hvordan deres gener er indrettet, tror jeg lidt. Ja, det kan godt være. Ja. Nå, men altså, Borjan, nu har du jo været med her i Jarens Corner for første gang, og det har jo været fantastisk. Men vi er jo desværre ved at nå lidt til afslutningen af programmet jo. Allerede er det en time. Ja, tiden den går jo rigtig hurtigt, især når du er på besøg her, fordi så er man jo i godt selskab, kan man roligt sige. Tusind tak, jeg lige måtte. Tak. Og Borjan, nu skal jeg jo så lige her til sidst høre lidt om, hvordan med fremtiden, hvordan ser det ud for dig, tror du, hvis du sådan skal selv gætte lidt på det? Jamen, jeg har det sådan, om fremtiden snakker jeg ikke meget, men jeg håber kun, jeg bliver rask og lykkelig, og har et stille bo eller alt det der. Alt det er lige meget, jeg tager det, som det kommer. Ja, men det er også rigtigt. Det er selvfølgelig også de vigtigste ting, kan man sige. Men der er ikke sådan nogle fremtidsudsigter med musik, hvis man skal tage det for eksempel. Jo, med musikken, det er jo masser. Med musikken skal jeg igen i gang som soloartist for at lave min sang nummer 4, 5, 6 og så. Og så ruller det bare, det kan være, du skal ud med en hel album måske. Ja, faktisk overvejer at lave sådan en mix EP, du ved. Ja. Og så skal vi arbejde på os med Maj-Brits kommende 2-3 sang til fremtiden. Og så blandt andet Tommy også. Ja. Han er også i gang med noget, så skal jeg producere noget for ham, og så det kører. Ja, men jeg tænker på, kan du godt overkomme alt det der, fordi altså, det er jo ikke nok med dit eget musik og så videre, men altså, alle dem, du producerer for, altså, det er jo virkelig mange jo. Jo. Altså, har du besøg i studiet hver eneste dag af alle mulige kunstnere, eller i hvert fald hver uge? Hvis jeg ville gerne have hver dag besøg i studiet, så får jeg det hver dag. Okay. Men heldigvis, i dag blev det sådan, folk har mikrofon og studiet derhjemme, de indspiller deres vokaler derhjemme, og så sender de det til mig. Så jeg kan redigere dem bagefter på e-mail, og så kører det. Okay. Ja, det er jo lidt, det er jo så blevet det nemme ved teknologien, det er, at alting er rykket lidt hjem, kan man så sige. Jo. Alt kan du gøre det hjemmefra. Alt. Ja, det er jo det. Det er kun undskyldninger, hvis vi kommer frem. Ja. Nå, jamen, Borjan, det har været en fornøjelse at besøge dig her i mit radioprogram i Ejens Corner. Så jeg vil da ønske dig alt held og lykke med din... både producerkarriere og musikkarriere i fremtiden. Tusind tak, og jeg sætter kæmpe pris på, at jeg må komme her på besøg. Tusind tak. Jamen, det var så lidt. Så begynder de sidste minutter at æbe ud her i Ejens Corner for denne gang. Men som altid kan du godt begynde at kridte danseskoene op og tune ud af bøffen ind allerede næste uge samme tid sted. For så er undertegnet Jørgen Berlsen igen klar til at give dig en musikalsk ørehænger, du aldrig har oplevet før. Så indtil da, så må du holde dig munter. Pas nu rigtig godt på hinanden derude. Hej så længe.